Nattens Fredag. Hej og velkommen tilbage til Udfordringsfredag, så er vi endelig tilbage igen. Det er skønt. Det er nogle måneder siden, vi lavede det sidste afsnit, og som man kan se, så er det blevet sommer, der er kommet blade på hækken. Og der er gået nogle måneder, fordi for det første, fordi Jakob har været en hel måned i Filippinerne, og efterfølgende har jeg været i Los Angeles, så det er derfor, der er gået noget tid. Men det glæder sig at se, at den sidste video er blevet set rigtig mange gange, og der er kommet 1400 kommentarer. Ja. Så der er meget at læse igennem igen. Det er der i hvert fald. Lad os se her. Åben 100 bananer. Tag til Birkerød. Altså, jeg tror, den er død nu, den der med, vi skal tage steder ind. Riv Jakobs hoved af. Nå, så skal vi til den store. Der er folk igen og igen og igen de sidste par videoer, der har skrevet, at vi skal bungee jumpe. Åh, bungee jump. Åh, ikke mere med det højder der. Og jeg ved snart ikke, hvordan jeg selv har det med det. Altså, vi lovede det faktisk halvt i den sidste video, at her til foråret, lige så snart, at det der bungee jump sted var åben for sæsonen, så vi ville tage ud og bungee jumpe. Altså, det vildeste, jeg har prøvet, det er at hoppe for en 10 meter vippe, som vi gjorde i sidste video. Og jeg ved, det der sted i København, som hedder Bungee Jump Copenhagen, der hopper man fra 70 meters højde, frit fald. Det er højere end det gyldne tårn, så vidt jeg ved. Det gør det ikke bedre. Hvad kan du, eller? Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes, vi skal tage dig ud. Jeg hopper, hvis du hopper. Challenge 1. Så er vi kommet frem til Bungee Jump Copenhagen. Ja, det skal jeg eddermame med låter for, at vi er. Altså det der tårn, det er lidt højere, end hvad man lige forestillede sig, vil jeg sige. Jeg har aldrig set noget, der ser så ubehageligt ud. Altså aldrig. Men er du frisk? Jeg er ked af det, det kan jeg ikke. Altså jeg er dødsang. Jeg kan mærke, at mit hjerte pumper hurtigere, bare ved at se andre, der skal derop. Altså det er vanvittigt. Tør du det der? Altså det vil være mega nederen video det her, hvis ingen af os gør det, vil jeg sige. Jamen det er rigtigt. Jeg kan bare også godt lide at leve. Ej, lad nu være. Ej, der er ingen, der skal op nu. Mener du seriøst, at du har tænkt dig at hoppe det op fra? Det ved jeg ikke, men nu prøver det, altså. Han er sindssyg. Altså, han så er sindssyg. Nu gør vi det. Man skal ikke tænke så meget. Kom nu. Du har ikke prøvet det før, kan jeg næsten fornemme. Nej, det er en udfordring det her. Det værste, det er turen op. Når du skal der op, kan det virke lidt højere. Det var meningen, vi skulle hoppe to, men han tør ikke den anden. Men han tør ikke den anden. Sikker på, at du ikke er frisk? Han er sindssyg. Han er fuldstændig komplet sindssyg. Jeg kan godt lide, at Jakob er mere nervøs end mig. Jeg har det virkelig dårligt. Jeg gør kun det her, fordi jeg elsker jer. Når vi kører opad, så kigger du lidt opad. Nu skal jeg stå på kanten. Ej. Det er din instinkt, der prøver på at passe på. Det er sindssygt! Fuck! Okay, det var det vildeste, jeg nogensinde har gjort det her. Hæft og respekt, mand! Nå, næste udfordring. Nå, så er vi tilbage igen. Det var sgu sjovt, faktisk. Ja, det så fuldstændig vanvittigt ud fra jorden. Jeg turde simpelthen ikke. Det beklager jeg meget, guys. Hun havde faktisk ret. Det var mere ubehageligt turen derop. Altså, der var jeg sådan lige på stadiet til at panikanfald, fordi når der bare bliver højere og højere op. Altså, jeg tror, det var mindst lige så ubehageligt for mig at stå nede på jorden og kigge op på dig. Jeg havde det virkelig, virkelig dårligt også. Så mærkeligt det der. Nå, lad os læse ud. Der er en, der hedder lav udfordringsfredag i en bil. Sådan der. Har sgu lidt varmt. Der er sgu egentlig varmt. Ja, vi går også tilbage. Ja. Nå, det gad vi ikke. Så lad os kigge videre her. Der er en besked fra Axel her. Lav en sang. Udfordringsfredag, yeah, yeah. Udfordringsfredag, yeah, yeah. Nå, det var en nice sang. Håber, I kunne lide den.
Fantastisk. Ind på Spotify. Det har været en tradition i de sidste par afsnit, at vi genskaber en scene fra en film, så det synes jeg da bare, vi skal blive ved med. Ja, hvorfor ikke? Der er for eksempel en her. Lav en scene fra Jurassic World. Hold your fire, do not fire. Stand down. Hey, hey, what did I just say? Delta, I see you. Back up. Okay, good. Nå, den er spændende, den her. Ha' vintertøj på, imens I læser challenges op. Lad os se, hvad der ellers er. Der er en god en her, der godt kunne være en sjov udfordring. Ja, lad mig høre. Hvem kan lave det højeste tårn på 5 minutter ud af skumfiduser og spaghetti? Det er ret sikker på, jeg kan. Challenge 2. Godt, så er I klar. Nu skal I få lov til at se, hvordan man bygger det bedste skumfidushus overhovedet. Vi har været nede og handle her, skumfidus og spaghetti. Vi har en hel pose hver. Vi starter tiden. Jeg står lige her på sidelinjen og drikker cola. Hey, det er smart at være nummer 2, ikke? Så kan Nicky nemlig kopiere mig. Ja, jeg kan få idéer. Nu er det lidt, lidt. Ui. Det er gået et minut. Hvor nemt knækker de her? Nemt. Du ved godt, du skulle bygge et tårn og ikke et hus, ikke? Okay, det, altså, det er jo sådan helt umuligt, det her. Prøver du at lave en kasse, så fejler du for vildt i hvert fald. Åh, så blæser det også. Det gør det ikke nemmere, det her. Hvad er det? Altså, jeg er jo ikke arkitekt. Men du ikke ved, hvordan en firkant ser ud? Jo, jeg gør, men så blev den ustabil, så begyndte den at stå og dingle. Du er 40 sekunder tilbage. Sådan. Og kæft, det er flot hus. Vi måler lige her. 48 cm høj. Okay, bare start tiden. Nå, så vil du samle dem i midten. Det kan du ikke. Blev den der rimelig stabil i hvert fald, tror jeg. Se, det var det, jeg vidste. Nu laver han et eller andet kreativt lort. Jo. Så er der mindre end 2 minutter tilbage. Fuck. Det bliver det godt, der. Et minut tilbage. Prøv at se. Det var det, jeg sagde. Hvad? Altså, hvem finder på det der? Der render tiden ud. 5 minutter. 78. Det er 30 cm højere end dit. Winner! Nå, lad os kigge videre på nogle nye challenges. Der er en lidt spændende her fra Gamerboy 2017, der skriver, hvem kan spise en citron hurtigst? Det kunne jeg forestille mig var sådan helt sindssygt surt. Er det vi gør? Spise en citron? Hvis ja. Vi kan. Lad os prøve. Challenge 3. Hvad for en er størst? Jeg tror vi er... Hvad er det her? Sådan der gør vi. Jamen det skal jeg slet ikke bruge. Jeg skal slet ikke bruge kniv. Jeg har min helt egen taktik til det her. Vi starter bare. Du kan bare... Okay. Jeg tager det stille og roligt. Jeg har ikke engang gået i gang endnu. Hvor er det sur. Jeg skulle ikke have gjort det samtidig, det her. Hvor er det sur. Den er et. One. Okay, du gjorde det faktisk. Ja. Okay, jeg har kun siddet spise en skive. Nå, så behøver jeg ikke at blive færdig. Du har jo vundet. Har du fået sen til min rigle for i dag? Det er sjovt, at nogen havde set. Jeg var ved at bekvælde mig gange, og du sidder ved at dø. Nå, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I kunne lide den, så husk at give et like, og husk at subscribe til min kanal. Og husk som altid at komme med en masse fede udfordringer til Nick og jeg hernede i kommentarfeltet. Yes, ses næste gang. Ses. Hej.